Hej til YouTube. I dag vil mig og Frederik lave en challenge map, som der hedder Skyblock. Og det handler om, at vi er på den her lille ø her med et træ, og så er der lava og is. Og vi skal prøve at lave en cobblestone generator, så vi kan få masser af cobblestone. Og så derude der kan I se en ø, hvor der er... Nej, nu faldt jeg ned. Nå. Derude der kan I se en... Det skal jeg nok blive med. Så nu kom nu. Den er langsom. Hvor derude er der en ø? Ja, der er en ø med sand og kaktus. Se. Og Derude der er der en ø med noget sand og en kaktus. Og der er en kiste derude med... Jeg mener det er... Der er i hvert fald et melon seed, der er 10 obsidian, der er pumpkin seed, der er 2 sukkerrør og vand og lava bucket. Ja, det er kan man ikke smadre jorden? Ja, nå, det er fordi vi går op. Sådan der. Okay, vi skal lige hurtigt først have lidt døre, så vi kan få alle saplings fra træet. Yay. Og der er 2 nu, i hvert fald. Frederik er nok en, jeg gerne vil lave nogle flere videoer med, tror jeg. Jeg tror 2 ned er fint nok herovre, hvor du... Ja. Okay, nu skal vi se, den går der. Nej, ikke der. Okay, nu skal vi se. Den går der, så skal vi... Jeg begynder at lave klar til den der generator. Nej, jeg ved godt, hvordan man laver den. Du må ikke give dig selv død. Det har jeg heller ikke. Jeg har ikke engang noget. Jeg har ikke noget overhovedet. Nå, så bugger jeg bare lidt. Det gør jeg også. Det er så ikke sige. Nå. Okay, du ved godt, at hvis du smadrer saplingsnækker, så får du faktisk mindre... Eller hvis du smadrer bladene, så får du faktisk mindre saplings. Nu skal jeg lige se. Nå, den skal faktisk være et tak højere op. Du hugger bare træet. Ja, jeg er i gang. Hvis nu ikke smadrer saplings. Det gør jeg heller ikke. Den skal gå ned der, og så skal der være lava der. Sådan. Okay, så skal vi bare være klar til at få alle saplingsene. Okay, Nej, det skal være generatoren. Ja, mangler vi ikke noget jord til den? Jeg mangler lidt. Du kan godt lige sætte en blok der. Ja, og så en der. Jeg har ikke noget. Nå, så venter vi lige hurtigt. Eller nej, prøv at Nej, det er faktisk... Prøv at fejl. Du kan faktisk godt. Ja, den skulle være et tak længere ude nemlig. Nå. Så virker verden lidt. Vi skal være klar til, at der kommer saplings. Og jeg prøver lige at gøre sådan her. Vi skal sgu hænge sapling, det skal vi. Ellers så kommer vi ikke til at overleve, så må vi selv give os en. Hey, når vi så kommer derud og får den der anden spand der, så kan vi lave en uendelig vandkilde. Ja, det er sådan der nemlig. Og så skal vi bare lige bruge en mere død. Nej, jeg faldt ned. Det var ikke så godt. Nej, jeg har ikke nogen... Og jeg fandt et stykke dødt. Ja, okay, godt. Jeg havde nemlig ikke nogen ting på mig. Det er anden gang, jeg dør. Du hacker, fordi du er ikke død endnu. Det er snyd. Ja. Hey, der var en sapling. Nej, jeg bokker, tror jeg. Men nu? Kan du ikke også se den der sapling, der ligger lige der? Hvor? Der ligger ikke nogen sapling. Så bokker jeg. Kan du ikke lige hurtigt give mig et dirt? Ja, sådan der. Jeg skulle alligevel bruge det. Nå, godt, du har da den mulighed. Hey, jeg kan se en sapling der. Hvor? Ja, jeg fik en sapling. Jeg gør lige plads til at lave pis. Ui, jeg fik et stykke dirt. Så skal jeg lige hurtigt lave generatoren? Ja. Okay, jeg ved ikke lige om det der is, når man smadrer is, kommer der så vand eller hvad? Det kan jeg ikke huske. Ja. Skal I prøve? Det kan vi godt, ellers må vi lige hurtigt give os en. Ja, det gjorde det. Godt. Dejligt. Og så skal vi faktisk bare gøre sådan der. Nej! Nej, du har udlagt den. Det vil lave, du skulle have været her. Og vent lige, stop lige videoen der. Okay, så vi kommer lige tilbage, når vi lige har fået fikset det. Nej, vent lige. Nå, her. Okay, så er vi tilbage, og vi har fået fikset. Se, og så ved den. Og det bliver stadigvæk 10 sekunder, så skal vi lige
dirt block mere. Og så... Nej, vent, jeg har en idé, Jeg har forfikset det. Nå ja, selvfølgelig. Og vi må gerne skrive time selv, for vi kan jo ikke få skaffet nogen seng. Så det bliver lidt svært. Det er klart. Jeg laver... Laver du en pickaxe? Ja. Okay, jeg lægger lige spanden i. Så ser jeg lige, om jeg kan få udfyldt noget med det her. Se om jeg kan udnytte pladsen lidt mere, sådan til. Ups. Ui. Sådan der. Har du super pick på eller hvad? Nej. Ikke mere. Ui, der var vand. Jeg er stok. Jeg havde den her blok, jeg så stok i den. Vi kan jo egentlig godt bo hernede jo. Hvornede? Hernede under jorden. Ja. Fordi der er allerede et pænt godt færdigt område her. Mhm. Nu skal jeg bare lige skaffe lidt mere dirt, så kan jeg lige få... Lol. Obsidian. Kom det igen? Hvad? Det var fordi der kom vand ud her. Nej, prøv at kigge. Nå ja, nej, det var bedrock, ja, det er der under. Det gør ikke noget, fordi så rører stenene ned under. Og så kan vi så ikke gøre sådan her. Og så kommer det ud her. Ja, god idé. Tag lige hurtigt den her sætning. Så kommer vi sådan ud her. Ja, det er faktisk en god idé. Så kan man kan hakke det, og så... Ja, der fik jeg lige en popcorn. Jeg vil lige sige, fordi jeg kender så meget til den her, det er fordi, at jeg har spillet den før. Men ikke hvor jeg optager. Jeg håber ikke, den er sløst til bruge. Nej, det skulle ikke. Den virker da egentlig fint nok. Mhm. Jeg gør sådan, at man ikke kan se lavaen. Nå ja, det er en god idé. Jeg har 5 cobblestone. Okay. Hvordan finder man så diamanter, mand? Det kan man jo ikke. Det kan være om at overleve længst tid muligt, og... Det tror jeg. Nej! Fuck, vi mister. Ja, hvorfor? Jeg har forladet den, fordi der var hul. Ja, nu skal vi se, du skal bruge den. Vi kan godt lige lave det. Øj, det kunne vi ikke. Nej, det kunne vi heller ikke. Nej, jeg rører der vand ud der. Nej, det gjorde der først. Det gjorde der nu. Okay. Det gør der ikke mere. Nu kan vi... Nå, jeg tager lige hurtigt ting til den her chest her, så rykker den lige. Ja. Og jeg tror så, jeg skal lige gøre noget. Ja. Jeg laver bare lige hurtigt en stone pickaxe. Hov. Sådan, jeg skal bare lige skifte texture pack. Har du en stone pickaxe? Ja. Nu skal jeg lige se. Træet det er der, og der kommer koblet ind. Skal jeg bare prøve at se, hvor hurtigt vi kan komme hen til den derovre? Ja, jeg har lige 6... Okay, jeg begynder bare at bygge mig derhen af. Okay. Bare lige smide alle de cobblestone der nede i. Jeg tror ikke, det er så smart, at vi... hopper ned i den her generator. Nej, det er nok ikke så smart. Fordi hvis det er sådan, at du kommer ned, så kan du bare stå der og hakke det. God idé. Så falder man heller ikke i. Ja, nemlig. Hey, vi skulle egentlig bare have lavet en halv blok. Det laver jeg lige hurtigt. Laver du en? Nu har jeg faktisk 3. Men altså, så kan du bare lige gå lige hen og hente det. Ja. Vi skal også lave et skilt. Ja. Hvorfor? Lol. Nå. Det får du at se, så bare. Jeg skal faktisk bruge en halv blok mere. Sjov nok. Hov, man kan ikke komme op. Jamen jeg gør lige sådan her. Se. Så som vi... Sæt en halv blok her. Der.
Sådan. Nej, prøv at kan vi så ikke flytte den et tak? Ja, nu skal vi se det. Sådan der. Det blev ikke for den. For fint. Ej. Ui. Ej. Hvad? Jeg kom til at lave hul. Ja. Ja, du har lavet trappen om. Ja. Sådan. Nej, man kan ikke se mit skilt. Sådan. Ej, det er altså må ind i lavaen nu. Så. Hej. Skal lige bruge noget. Ja, jeg har en hakkelus der. Okay. Så hakker du. Og en pil ned. Sådan. Sådan. Det er det godt og hurtigt. Ja. Jeg begynder at bruge nogle af alle stenene på at bygge derhen af. Ja, jeg har 13 sten på mig. Ja, ja. Bare bliv ved. Gå ikke også. Okay, her får de nogle flere. Nej. Det regner med sten. Sådan, så. Har jeg 29. Når man hugger, så skal man bare så og hugge ned i det der bedrock, der er dernede, fordi så hugger du ikke noget andet stykke, så kan du bare holde din mus nede. Ja, det ved jeg godt. Jeg tror ikke, der er noget koldsten, der er røget i en lave lige. Ej, vi er næsten derhenne. Der var de 21 stykker. Vi skal lige hurtigt have 3. Hvis vi nu lige hurtigt skulle bruge en pickaxe. Wow, det var en pickaxe, så begynder jeg. Jamen jeg har en, men det er bare lige, hvis det nu er, den går i stykker, så kan vi ikke bare få noget uden at bruge en masse træ. No. Det var derfor. Smart. Ja, jeg kan åbne kisten. Nej, det skal du ikke. Du skal først hen og have noget sand. Du kan kun hugge en platform af det. Du skal ikke hugge nummer 2, så falder den ned. Okay. Hvad skal jeg bruge et stykke sand til? Det skal vi bruge til at plante kaktus på. Hvad? Det skal vi bruge til at plante kaktus på. Oh. Okay, jeg kommer lige ud. Her, du kan bare lige tage min pickaxe og så lige hugge lidt med. Ja. Så går jeg lige ud og skaffer alt den sand. Sådan. Ja. 10 obsidian, 1 melon, et pumpkin, 2 sukker og sådan noget mærkeligt. Au.
til kaktusen, og jeg tager også lige kisten ud. Den kan vi altid. Bare lige nu, jeg skal falde ned og dø, eller hvad? Nej, det vil ikke være så smart. Ja, så fald. Men nu har jeg i hvert fald alting. Okay. Skriver du lige hurtigt timesave? Ja. Kan man ikke skrive time day? Sådan der. Nå. Så fjerner jeg lige holdet af workbench. Jeg skal lige hjælpe dig med noget på et tidspunkt, Jacob. Sådan der, så har vi en dobbeltkiste. Jeg lægger lige alle de ting, jeg har for mig. Nu kan vi faktisk lave 2 cobblestone generator. Ja. Det er ikke så smart lige nu. Jeg tænker også bare på, at vi lavede en farmsted eller noget. Nej, nu er der hul igen. For helvede, Frederik. Ja. Nej, nu laver hul heroppe. Nej, det gør jeg ikke. Den er glitchet. Kig. Sej der. Jeg skal lige se, om jeg kan plante det der sukkerrør der. Der kunne plante. Det bliver jo og der kunne opplante lidt. Så. Det her, det bliver sjovt. Det bliver sjovt. Det her, vi laver. Det kan nok være noget. Jeg laver lige hurtigt melon seed. Jeg begynder sådan at bygge sådan en lille kant rundt om... Ja, okay, god idé. Jo, der så skal vi også have alt vores støtte igen, og så skal vi bruge det til at lave farm. Vi kan bare lave en farm lige her. Så tror jeg, den er langt nok ud. Ja, det tror jeg. Skal vi ikke rykke tingene herhen? Det er sådan en lille hjørne. Altså generatoren og... Nej, ikke generatoren med... Fordi den tager mega meget plads. Jamen det er ikke det her med. Vi kunne rykke det herover. Kisten er det herover. Sådan det står lige ved siden af generatoren. Nå, kunne vi ikke hellere have sådan til at... Fordi at det her, det kunne godt være vores farmsted jo. Og så kunne det her over være generator. Nej, vi kan jo bare bygge farmen herude. Nej, vi skal bruge dirt til det jo. Der er kun... Jamen prøv at se. Først... har vi nogle pickaxe? Nej, du kan bare nej, det kan... Se, nu kan du ikke lave en pickaxe. Jo, jeg kan godt lave det. Jeg har lavet det. Prøv at se, vi kan godt lade det her vand stå, men jeg synes bare, vi skal have fløde. Hvor træet blev færdigt. Husk nu ikke hugge saplings. Jeg skal nok lade være. Jeg hugger ikke. Ellers Svend, så hvis vi har nok stone, så bygger jeg en ny. Jeg går ud og gør klar til at bygge. Så kan du bare lige skaffe den. Jeg skaffer lige en masse sten. Så kan du bare lige bygge en ny. Og så skal vi kun bruge den her tom bucket, og så skal vi bruge en vandbucket, fordi vi lader bare det her vand stå til en farm. Hey, der er en sapling der. Okay. Ja, vi fik en sapling. Jeg synes bare, den her generator, den fylder mega meget. Det gør den også. Vi skal nemlig også, det er faktisk vigtigt, at vi skal have farm. En, fik 2 saplings. Du kan bare stå her og skaffe alt. Eller få alt cobblestone. Hvad? Vi skal have sådan, at her har måske et cobblestone generator. Må jeg lige få cobblestone? Tak. Så bygger jeg generator sådan. Jamen, det er bare fordi, det er lidt svært at have en generator lige her. Lige ved os farm. Ja, en sapling mere. Nu har 3 saplings. Nu gider jeg sgu ikke vente mere. Nå, 3 saplings. Det er da fint.
Ja. Skal jeg så lige hurtigt samle det der lava der? Det må du godt. Sådan der, så får jeg lava. Du skal nok lige sætte det igen, fordi vi skal bruge nogle flere sten. Okay. Ja. Kan du så ikke lige hurtigt, ja? Du lån mig en død. Eller hvad? Jeg har en idé. Okay. Sæt lava nu. Ja, god idé. Bare lige en lille hurtig løsning. Altså plus det giver faktisk også lys. Du siger bare noget, du har nok kopsten. Ja. Har du røg ned i igen? Nå, så. Nu burde jeg have nok. Jeg vil gerne have den, altså sådan, den bliver sådan en høj, sådan lidt høj i det. Så lavaen der. Hey, må jeg lige hurtigt låne? Jeg skal bruge... jeg bare lige give mig 10 kopsten og sådan noget. Jeg skal lige lave... Jeg har kun... Vi skal bare lige have lavet en uendelig vandkilde nemlig. Så skal jeg bare lige have taget det vand derfra. Altså der du skulle have kopsten eller hvad? Det her kopsten skulle komme ud. Tager du lavaen? Kan du tage den herfra sådan? Ja. Så vi skal lige bruge sådan en der. Stone brick. Ja. Kan du lige give mig din pickaxe? Jo. Så begynder jeg lige hurtigt at fjerne alt det her. Så fylder den, ja, den fylder meget, men den står meget godt der. Har du en tom spand? Nej, du skal du bruge det her lava, jeg har? Nej. Ja, vi skal bruge lava. Det ligger der. Nej, nu fik jeg den. Ja. Skal du også bruge vand? Okay, så snuder jeg. Ja. Jamen, kan du ikke lige vente med vand, fordi vi skal lige have en uendelig vandkilde. Den ja. Den kan vi lave. Hvor fanden kan vi lave den her? Har du en pickaxe? Jeg prøver at se, at vi kan bare... give mig en. Tak. Jeg har en idé. Prøv at give mig en pickaxe. Okay, du vil fjerne alt det der. Og det gør ikke noget. Vi venter bare med dem. Jeg slukker lige. Nej. Slukker du for alt vand? Nej, jeg gør ikke noget. Jeg har hakket bare blok. Så må vi gerne lige snyde os til en blok vand. Det var ikke mig. Jeg slog på vand, og så forsvandt det. Nå. Hvis man hakker ned, falder man så ned. Ja, det gør man. Blot. Hvorfor blev kigget? Det ved jeg ikke. Har du det der vand der? Jeg troede du den her herover. Det kan godt være den der. Hvorfor bliver det... Hold flyt dig. Sådan der. Au. Har ikke lige den her også. Jeg kan nemlig bare lige tage det herfra. Hvorfor? Jeg skal lige bruge pickaxen. Jeg skal lige bruge lidt med det her. Så har jeg 4 af dem her. Jeg fik den her.
Og har du sukker? Godt. Ja. Jeg tror du blev væk. Skal jeg droppe det, eller har jeg droppet? Sådan. Jeg håber bare ikke, du fejler. Og når du siger, du står... Nej, det bliver til obsidian, det der. Gør det? Ja, jo. Den der skal lige væk. Sådan der. Det så lidt mærkeligt. Vel i. Pas på. Sådan der. Ja. Okay, jeg skal lige hurtigt bruge lidt cobblestone. Eller kan du lige give mig dine vandbucket også? Bare en, det er fint. Nå, bare... Jeg har 2 buckets. Du får dem begge 2. Jeg skal bare lige bruge noget cobblestone. Eller nu skal jeg lige se. Hvordan filen skal Hvor meget skal du bruge? Farm her? Jeg kan godt, tror jeg nok. Jeg har connect. Sådan. Så kan du sætte dig en... Men nu bliver man bare nødt til at vente på, at det kommer. At den kommer igen. Ja, det er fint. Men den virker. Ja, jeg har 7 her, hvis det også. Jeg ved ikke lige, hvordan man laver farmen der. Det kan jeg ikke lide. Okay. Vi skal nemlig bare have noget vand til. Og du kan jo ikke hakke ned. Og her kan du ikke begynde at hakke... hakke noget... Vi skal nemlig lige have lavet... vi skal lige have lavet en le. Er det melon seeds, vi har? Hvorfor bliver du ikke sådan kigget? Det ved jeg ikke. Skal vi sige, at det bliver nat igen, så slutter vi, og så bliver det... Nej, så bliver det her episode 1. Skal vi sige det? Okay. Jo. Jeg har 14 kobbelsten. Ja, god idé. Okay, så laver jeg lige hurtigt nogle penge. Så er der også uendelig vand her. Så laver jeg lige hurtigt en... pickaxe. Hey, nej, først. Nå ja, det er rigtigt. Melon, den og den. Ja, det er vist det. Vi skal bruge nogle cobblestone. Hvorfor kan jeg ikke klikke på det her? Nå, den har du lavet den rigtigt? Du har en pickaxe i hånd. Okay, den skal vokse derovre, og den skal vokse der. Nej. Prøv at se, du skal hakke dem her bag i dem. Kan man godt fjerne den her, uden at den går i stykker? Nej. Den bedrock. Ja. Den der. Eller så må vi lige hurtigt fjerne bedrock, må vi ikke det? Nej, det gør jeg. Jo. Skal jeg gøre det? Det må vi gerne. Ja, det må I undskylde. Nu skal jeg lige bruge det. Det går også sandt. Ja. Og så 2 seeds her også. Det er bare lige for at få det. Okay, hvad laver du? Nå. Hvad skal vi have her så? Lige her. Hvor? Det skal være, den skal være en tand længere ud. Og læg. Hvor meget jord har vi? Vi har 2 stykker. Så kan det kan vi... Det er lige meget. Så har vi ikke. Det ja. Vi har en lille farm. En generator. Du kan faktisk bare stå her og hugge, så tror jeg, man får det lige, når det kommer ned.
Jo. Nej, jeg fik det. Stykker kop. Nej, jeg Har du ikke cobblestone? De ligger lige der. Åh, Hey, du må lag. ikke flyve. Ah, Det gjorde heller ikke, jeg lagde. så var ud som om du fløj. Jeg gik i ekstrem lag. Jeg smadrede den, og så kom jeg op igen. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg har lavet en furnace. Nå ja, vi kan lave fakler, hvis vi får træ. Nå, men det er det, vi kan lave. Jamen, vi har ikke nogen ovn. Jeg mangler kun, jeg tror kun, jeg mangler en kap. Nej, jeg kan lige lave en ovn. Vi kan bare lave 2 generator, så får vi hurtigere kapacitet. Jamen, vi skal også passe lidt på træet. Hvor mange stykker har du? Spar lidt. Okay, giv mig lige dem. 2. Nå, mangler lige 2 nu. Hvad skal du bruge? Skal jeg lave noget kul? Ja, det kan du godt. Jeg laver ikke så meget. Nå, det var nok ikke lige der, jeg gerne ville have den til at stå. Ja. Jeg laver ikke så meget. Nej, det er okay. Så skulle jeg nemlig have en ovn mere der. Nej, men jeg tænkte på, at vi kunne bygge sådan ud, sådan her, som det var et hjørne. Jeg har 2 ovne. Jamen, bare hoppe Og mad. Har vi noget mad? Det skal jeg faktisk også. Tusind. Jeg har ikke nogen ting. Jeg faldt en lille hoved på dig. Sådan. Hvorfor er min computer egentlig så langsom? Jeg tror lige, vi sætter spawn herovre. Det ved jeg ikke. Har I noget cobblestone? Jamen, jeg har lagt en pickaxe. 1 stykke. Ja, nu sneer det. Nej. Ikke så godt. Hey, har du 1 stykke kobbelsten? Nej. Men jeg bliver nødt til at gå op og hakke. Jeg skal bare bruge 1 stykke, så kan vi nemlig få lidt sne. Men jeg skal lige bruge... Jeg fik 2 stykker. Du må få lige en ting, jeg skal bruge. Ja, det kommer nemlig til at give lidt lys. Black. Øj. Okay, jeg skaffer bare lige lidt sten. Jeg har skaffet os lidt lys herovre. Herovre ved generatoren. Yeah. Snibbold. Nej, jeg kom til at hakke et stykke dødt. Har vi ikke 1 stykke? Nej, nu kommer jeg til at hakke 2 stykker. Nej, der vi har ikke noget. Cobblestone der. Tror jeg. Nej, jeg har 2 stykker her faktisk. Der er også en derovre. Ja, godt. Ja. Stop med at sne derned, sådan. Nå, nu har jeg ikke her. Nå, skulle vi lave episode 2 nu? Er det ved at blive aften der? Det er nat. Vi laver det lige om lidt. Jeg laver også snebold. Alt er sne, mand. Nå, okay, så er vi så færdige nu, er vi ikke? Jo, okay. Vi siger bare, at det her, det var slut på episode 2. Og vi ses, ja, episode 1. Fedt.
1. Det var fordi jeg tænkte på at sige. Okay, nå, men det var episode 1, og vi ses i episode 2. Hej hej.